Danmark er jo som bekendt et land, hvor man kan sige lige, hvad man vil. I den forløbende uge har der været en debat om sproget hos de danske rappere, især om deres måde at omtale kvinder på. Så, luder, bitch går igen i teksterne. Forfatteren Hanne-Vibeke Holst adresserede sidste weekend en kommentar til den danske rapper Nieren. Du er fucking sexistisk, Nieren, skrev hun i Politikken, og spurgte, om han ikke bør tage et ansvar, hvis hans tekster forvolder skade. Kan der ikke være en sammenhæng mellem flere og flere grove voldtægter, og så blandt andet Nierens måde at fremstille pigerne på, spurgte hun videre. Men er det tilfældet, eller er det bare de gamle, der som sædvanligt ikke forstår de unge og deres måde at tale på? Og lad mig lige sige, at hvis man hører til de mennesker, der bliver fornærmet over skarpe ord, så er der nok at blive fornærmet over i dette indslag. Det er torsdag aften. Vi er taget til koncert. Klokken nærmer sig 11. Vi skal til rapkoncert. Manden, vi er kommet her for at møde, det er ham her. Han hedder Niels Ros, bedre kendt som Nieren. Lad være blå mit hej. Så gå din vej. Du kan ikke bogge dig. Nieren er 25, han er fra Aalborg. Han har lige netop udgivet sit debutalbum, der hedder Årgang 79. Og anmelderne er enige. Det er godt. Berlingske Tidende skrev stærke sager. Fantastisk fortalt og musikalsk forløst. Har spillet flere shows, knippet flere host. Jeg får stillet diagnoser på en pille til at råbe. Lad være at snakke, som om du ikke ved bedre. Du havde alt, der er lidt succes. Og fuck dig, hvad du siger til din kæreste. Men den fucking tog ned med årgang 79. Nierens tekster handler om aggressioner. Dit stikker svin. Du redder sagen, som du ligger en. Du vil altid være helt til grin. Futtet af et lag af benzin. De handler om at tage stoffer. Om du er til tjal eller crack, så tænd op og ryg til det her. Og de handler om kvinder, eller som Nieren siger det. Kælling. Hey, jeg er ked af det, der skete, men nu er det for sent. Sig fuck det. Lad mig se dig vise hele holdet, du kan danse med en krøllet 50'er i din trussekat. Op og stå, klap dig selv i røven, så Nieren han er altid på, så ryst den til du ikke kan gå. Nu skal vi møde en kvinde, der slet ikke passer ind her. Hun er for gammel, og hun kan ikke lide Nieren. Det her med, at han omtaler kvinder som så, luder og så videre. Hvad siger du til det? Ja, det er jo ikke særlig heldigt. De går i deres egen lille rundkreds og fatter ikke, at resten af samfundet jo taler et andet sprog. Det er jo den manglende situationsfornemmelse, at man ikke kan komme og bruge sit eget lokale sprog i alle sammenhænge. Det er der, det går galt. Tine Stubbe Østergaard er ikke alene om den holdning. I Politikken i lørdags beskyldte forfatteren Hanne-Vibeke Holst Nieren og de andre rappere for at lukke, citat, så fucking meget sexistisk og voldsforherligende lort ud, at man skal lydisolere sig for ikke at blive sølet til. Citat slut. Hvad siger du til, at han kalder kvinder for luder og så? Jamen for fanden, det tager jeg bare med et smil, altså. Det tager du bare med? Ja, det kan jeg sagtens. Det kan jeg ikke give småborg. Vil du finde dig i at blive kaldt for så eller luder? På den gode måde, ja. På den gode måde, hvad vil det sige? Jeg kan godt være en sød så. Og en sød luder? Det kan man. Det er nyt for mig. Altså, han er jo god til at rappe, så er det jo bare måske nogle dumme tekster, men han er jo stadigvæk god til at synge dem. Der bliver skrevet en hel del om mig, om mit grimme fjæs, i tidsskrifter, blade og alt muligt pisse her på tiden. Og et ord, der bliver ved med at gå igen i de her artikler, er et ord, som jeg aldrig nogensinde har brugt. Og på et nummer, men det er overført betydning. Det er ordet gangster. Jeg er ikke nogen fucking gangster. Jeg er en fucking ballademager. San Francisco født 79. Vokset op på stue 14 i det bagerste vers. San Francisco navnet taler for sig selv, men nu får I sgu historien om ham alligevel. Der var til dig, Lisbeth. Tak for i aften, Aarhus. Koncerten er forbi nu.